Hej folks, velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal, og velkommen til min aller første Omegle-video. Jeg har ikke selv taget initiativ til det her lille projekt, men vi skal ind og trolle Tanser, som har startet det her, sådan en Omegle. Og han ved ikke, håber jeg ikke, at jeg simpelthen har tænkt mig at crash den. Og så simpelthen bare sidde og så håbe på, at jeg møder ham på hans reaktion. Og så også møde nogle af hans fans, og hvis det er sådan, de så kender mig, så det er jo bonus, hvis de ikke gør, så trykker vi sgu bare videre. Men i hvert fald, det bliver super awesome. Lad os se, hvordan det går, og husk, du kan tjekke Tanser ud ned i beskrivelsen, og der vil der simpelthen være et link til hans YouTube-kanal. Men lad os nu se, hvordan det hele det går. Ja. Okay, så er vi sådan set klar. Lad os se, hvad der sker her. Hej Molle! Hej så! Hej Molle! Det skulle da ikke tage sig, det der. Hvad er det? Hej! Bra! Hvor er du henne? De sidder rigtig og chiller, hva'? Ja! Hvad så? Har I mødt Tanser endnu? Nej! Har du? Nej, jeg har dig. Jeg leder efter det dumme svin, altså. Jeg har faktisk fået en gang, hvor det der på. Goddag. Han droppede, det droppede. Hans, vel. Hej, Mr. Fawzing. Goddag. Hej! Ja, vi har altså tre computer, der er på hver steder. Arh, men nu er I kraftedder, og hvad er med styrer? Hej Molle! Goddag! I come with peace! Jeg kommer med mit pis... Nej... Goddag! What's up? Hvad så? Ah, Mr. Fawzing. Ja, jo altså. Fuck. Jeg kan jo ikke se, hvem det er. Det er det. Jeg kan da sgu da gætte det på de der små tynde arme, de sgu ikke spørge sig arme der. Det var bare mig. Det var bare mig. Stranger is typing. I know you. Mr. Fawzing! Hej! Det var sgu da nogle pæne nogen. Det var da nogle pæne nogen damer, du var hængende der bagved. Hvad? Hvad? Du lagger lidt, hvad siger du? Jeg troede ikke, jeg kunne finde dig her. Nej, det troede jeg sgu heller ikke. Nå! Ja, mand! Det er sgu dig igen! Hvad satan? Satan. Så sidder I bare der. Så sidder vi inde i mit værelse. Hvad? Ja, jeg synes bare, I bliver fuldere og fuldere hver gang. Hvad drikker I? Der er det fandme Mr. Fawzing, det der. Goddag. Ja, goddag. Hvad er der ikke min? Hejsa. Hej. Hejsa. Er det her, det sker, eller hvad? Du er lige med en af mine venner. Ej, det tør jeg ikke, det der! Hallo. Det er fandme swag, det der. Yep. Yeah. Cowboymælk in your face. Cowboymælk? Hvad så? Hvad laver du? Din er dumt spørgsmål. Jeg sidder og snakker med dig, Molle. Nå, okay. Den kunne jeg faktisk godt se komme, det kan jeg godt. Skal du til Endel Party? Det har jeg ikke bestemt endnu. Det skal vi nemlig. Skal I det? Ej, hvor fedt. Ham. Og ham. Okay, jamen det kan I godt glæde jer til. Hvem er det? Hvem det er? Er det Mr. Fawzing? Nej, det er Mr. Fawzing.
I kraftedder med ligesom sådan nogle japanere der bare skal tage nogle billeder der. Ja, altså. Hvor, ser du Hannah Montana derom eller hvad? Nej. Nå, det kunne da godt. Det kunne da godt være. Hvad sidder du ellers lave? Ja, lede efter tanser. Og så hørte jeg, at du også var på. Har du, har du hørt, at jeg var på? Ja, ja. Ej, det skulle være hemmeligt. Nej, nej, det var her på mediet, så. Nå, okay. Nej, det er lige... Nej! Ikke når jeg laver 007 undercover fuck Tansers Omegel aften op, ikke? Så, ja. Nej! Det er sadens, hva'? Fucking, hvem fanden var der sladret? Det var sådan en dreng. Åh... Åh... Så... Ja, ja. Så vælger du bare at tage ned og spise en masse hask her, i stedet for at tage til NPF. Altså, nogle gange, Bjørn, så forstår jeg dig virkelig ikke. Du kan altså tro, det er meget nemmere bare at sidde og snakke. Det er... Hvor kommer du så fra? Hvilken by kommer du så fra? Kommer fra Struer, altså. Hvad laver du så ellers, inden at sidde her? Sidder i min stue, hygger mig ned og får danser. Ja. Ej, Monique, vi finder ham på et eller andet tidspunkt. Det er kræft helvede! Kræft eddermame! Bare læg nogle videoer ud, altså! Det lyder for meget Vilde Vesten til, at jeg vil prøve det i hvert fald. Hold da ja. Helt Tanser har vi mødt. Har I mødt Tanser? For ja. Helvede, mand. Nej, det er mig. Det er mig, som der er der, Mr. Paul. Ja. Det er 8 gange. 8 gange. Ja. Så ind til nummer 9. Hej hej. Hej hej. Vi ses. Hvem tror du det er? Sådan, har du en idé om det? Altså, det er forkert, hvis du siger Brian Nielsen. Fordi det er jeg slet ikke. Vi snakkede med Tense lige før. Gjorde I det? Lad os bare gå, siger vi. Lad os bare gå. Nå, stakkes Tense. Jeg har mødt Tense 3 gange, og... Men jeg har ikke mødt ham endnu! Hvorfor kan du så møde ham 3 gange? Og det er første gang, jeg mødte dig, og... Og så har jeg mødt en masse random folk. Okay, så går vi i seng. Ja, det er også sent. Klokken er 11 minutter over 8. Altså... Ja. Og satan. Jeg har mistet forudsing. Ja, det er det. Ej, hvor fedt. For helvede. Jeg er ikke pisse. Seriøst. Hvorfor kan jeg ikke fucking finde ham, Tanser? Jeg kan bare ikke finde nogen sjove personer her på Omegel. Ikke nogen, jeg gider snakke med. Ingen. Der er bare ingen, der kan noget her på Omegel. Ingen. Seriøst, prøv at se. Det er humor. Det er sjovt. Forudsing. Ja. Da du mødte Bjørn med, ja? Havde han så maske på og en bukkel? Nej, den fandt han, fordi jeg sagde det til ham. Hvis du provokerer, så hænger jeg dig op i et fiskenet. Hvis du provokerer endnu mere, så får du fandme en flad med min fisk. Så pas på. Hård type! Så du, pas på. Starter med F. Okay. Det starter sådan set med MR. Sådan der! Du har vundet en havnisse! Fandme ja! Sådan! Get in the game! Det er fandme i orden! Jeg tror... Jeg danser foran ham og... Ej! Jeg tænker også, at danser og... Ah, for helvede. Jeg skiller ham ud. Jeg skal fandme ikke få børn til at danse for sig, altså. Hvad fanden? Hvad er det for noget? Må jeg tage et billede af dig, Molly? Det må du i hvert fald. Tak, Molly. Hvordan skal jeg stå? Eller sidde? Eller... Skal jeg den her med, eller hvad? Ja, det må du gerne. Sådan, det må du. Så det... Hvad sidder jeg og gamer? LOL og... Minecraft og små andre ting. Nå, okay. Smil! Ja. Shoot Pigman! Ja, det var dødt. Okay, det er så i orden.
fuck, hvor cool, man. Jeg bare sidde dernede som en eller anden rasta, man. Hark. Jamen, jeg er også ved at gro håret til det, når jeg skal derned. Det skal lige være langt nok. Ja, nemlig. Og du også kan lave dreadlocks og alt muligt lækkert. Ja, nemlig. Ja. Men bare lige spyt og se. Ja. Og så bliver kvælertag også, så kører vi sig. Men ellers, så har vi har planlagt nogle meetups rundt om i landet. Så det er bare at holde øje med alle vores YouTube-kanaler, hvis der. Jeg har sådan set subscribet til alle fra GH. Har du det? Ej, hvor fedt. Ej, hvor fedt. Ja, leder efter tanser. Leder efter tanser. Jagten på tanser. Ja. Fuck, vi bor tæt på hinanden. Hvor kommer I fra? Hvor kommer jeg? Hva? Tyberon. Tyberon? Så skal jeg sagt mig ikke så skal jeg ikke true dig med tæsk i hvert fald, det er helt sikkert. Nej, så får du fandme en fisk i smasken, du gør. Hvor du fandme, så får du fiskerbank. Det gør du bare. Smil! Ej, lige to skyld. Sådan der. Tjanser, er pjavnet også? Pjavn er, der folk de snakker om, at pjavn også er her. Hvad laver du så en aften her? Sidder faktisk lige snakker med mine venner over Skype. Nå, ja, okay. Skal vi drikke om kap? Nej, jeg har set dig til et her for alt muligt andet, så jeg tager ikke lige helt. Arh, jeg vidste, jeg ikke skulle stille op i de konkurrencer, altså. Nå, men skål! Jeg mødte Molle inde på Omega. Men jeg... Hils Brian fra os! Det skal jeg gøre i hvert fald. Ved du hvad, det skriver jeg lige ned her, så jeg ikke glemmer det, fordi jeg er jo ved at være gammel. Hils Brian. Sådan der. Det er jo. Men altså, hvor mange gange er det lige, at alle jer YouTuber egentlig mødes? Altså, her i de sidste år, der er det jo sket rigtig mange gange på grund af alle de her lanes jo, vi har været til. Ja. Altså bare mig, jeg har været til 6 lanes i år. Og der har man jo mødt YouTuber, både nye og ældre, også normal gamer jo, altså ser også. Så ja, det kommer an på sådan, hvor mange lands der er, men nu når vi er kommet med i det her maze her, der kommer til at ske rigtig meget, så vi kommer nok til at se hinanden meget mere, altså. Jeg er rigtig glad. Altså, jeg med lige siden, at du ikke var så stor YouTuber, som du var nu. Okay. Så jeg håber på, at Brian han dukker op lige pludselig, men jeg tror det ikke. Det kunne være fedt, ja. Præcis. Jeg venter lige igen, ikke? Det lyder som den vildeste swingerklub, når det er sådan, du siger det på den måde. Jeg har sådan nogle forskellige masker, jeg lige tager på, ikke? Simpelthen. Den nye Indiana Jones, ikke? Hvad satan, det skulle da hende der skrivemaskinen? Men kats. Jeg kan faktisk også snakke. Nå, du kan godt snakke! Hvorfor skulle jeg? Hvad, er du inde og lede efter tanser, eller pjavn, eller...? Altså, det er ikke fint, jeg så pjavn, men jeg er også med, men jeg er med i tanser. Nå, okay. Altså, du ved, du laver nogle rigtig fede videoer. Åh, tak skal du have, det er fedt at høre. Er det egentlig første gang, du har kørt i en limousine? Det var det faktisk. Og det var allerførste gang, jeg var oppe at flyve også. Ved du hvad? Vi tror på det, vi skal nok finde dem. Ja. Okay? Ja. Fandme ja. Så god jagt. Tak lige måde, Molle. Martin, prøv lige at komme ind på en bærtsøs, jeg mener, det er Mr. Fawzing. Mr. Fawzing. Så er jeg jo ved at have lidt travlt, hvis jeg skal have fundet både pjavn og tanser. Det er første gang, jeg finder sådan en lille nummer. Er det første gang? En af de store! Jeg vejer ikke over 100 kilo. Det gør jeg altså ikke, men... Det er cool nok. Ja. Ja, så blev det også fredag, hva'? Ja. Hvis du kommer til Brønden dag. Ja. Men hvad så? Har du så fundet en kæreste, jeg har på øre, eller hvad? Det var fandme tro, jeg ikke har! Kan du have det godt? Hej! Okay. Hvad? Lige en side note. Det er til Brøndbord. De finder ikke sammen med nogle barbører af. Det er... Ej! Det går ikke. Jeg kom bare lige over det ind på Mikkel, og så fandt jeg ham. Nå, okay, det er fordi, der er en eller anden sladerhank. Jeg skal bare have fundet vedkommende, og så skal han bare have en skideball. Det er helt åndssvagt. Jeg har lige mødt Tanser, og jeg har twerket for ham. Har du twerket?
Lad være med det! Nej, men det er fordi, han kom jo med det der med, at man skulle danse. Du ved godt, jeg er en af de mest utålmodige mennesker. Jeg skulle vente på, at du fik skrevet og alt muligt. Altså... Det var fordi, at jeg vidste ikke, man sådan kunne stå telefonen før. Ah. Det er jo fandme ikke for sjov, jeg kommer ind her, og der kommer 007 style for at ligesom at fuck tanser op, og så render folk bare rundt og sladrer, altså. Hej! Nøj, krak, ned og vanes. Det er så tilfældigt, det der. Bror. Vi kan ikke se, I kan få det her. Ah, men fuck det lagen der, altså. Det er rigtigt, mand. What the fuck? What the fuck? What? Hej, hej. Jeg får jo ikke sponsoreret noget, vel? Det kan jeg sgu da heller ikke. Det skal du sgu da ikke være ked af. Det gør jeg heller ikke. Altså det eneste jeg får, det er sådan en flyvetur til København og hjem igen. Altså, kraft helvede. Ja, jeg nu havde vidst, at jeg havde kommet ud og køre limousine, så havde jeg også kommet med. What the fuck? Første gang. Første gang. Du har jo håret til Holland, for helvede. Ja. Hvad satan? Det er kraftedeme svært at kende. Du ligner en eller anden, der skal ud til at røve en eller anden bank eller en superspar eller et eller andet. Åh! Altså, ah! Er du er du klar? Ja. Ah! Ja. Nej, men jeg vil hoppe videre. Yes! Så det kan du have en god weekend. En lige måde. Ja, ej, ej. Og det var simpelthen, hvad der skete den aften. Det var super fedt at møde så mange. Jeg havde godt nok ikke troet, jeg ville blive genkendt alle gange. Men det var simpelthen det, der skete. Og jeg sidder bare, fuck, hvor var det sjovt. Det er sgu lidt sjovt, I kan tage lidt gas. Og ja, det kan jeg jo også godt. Altså, det er jo bare mega, mega, mega super. Det her, det vil jeg i hvert fald prøve igen. Men jeg må godt nok understrege, jeg synes, det er lidt sjovere, at jeg kommer ind, når der er sådan, I ikke forventer det. Og så får de her reaktioner. Det er dem, der lige... Det er det, der er sjovt ved det, synes jeg i hvert fald. Og det ved jeg også, at det er også det, som det gør, at jeg gerne vil se på nogle flere Omegle-videoer. Men i hvert fald, hvis der er sådan, du gerne vil se mere af det her, så smid lidt like. Og... Så får du det at se. Og som jeg også sagde til en af de her Omegle deltagere, det er, at der kommer til at ske noget her i løbet af det næste år, der gør, at jeg kommer nok mere ud til landet. Til alle mulige steder. Men i hvert fald, følg mig på Facebook, på Twitter, på Instagram, alle steder. Følg alle de andre YouTuber, dejlige mennesker. Og så er der ikke andet end at sige, vi ses meget, meget snart. Indtil næste gang, folkens. Hej, hej.